Er du som de fleste andre danskere også til mørke, saftige, kraftige rødvine, og også gerne med lidt høj alkohol, så skal du se med her. Vi har samlet en super fed smagekasse fra Bodega Santa Cruz i Spanien, som byder på lige netop den type vin. Bodega Santa Cruz er beliggende i Almansa, syd for Valencia, i det store område, der hedder Castilla-La Mancha. Bodega Santa Cruz er et kooperativ, som har eksisteret siden 1947, så de har altså en vis erfaring i at lave noget ordentligt rødvin. De sælger deres vine i 2 serier, Alba Doble, som er de 4 første vine her, og de sidste 2 i Santa Cruz-serien. Druerne til de røde vine er hovedsageligt Garnacha Tintorera og suppleret med lidt Syrah, og druerne til de hvide vine er Sauvignon Blanc og Verdejo. Vi lægger ud med deres entry level Alba Doble Tinto Garnacha Tintorera. Og nu siger jeg entry level, men det er altså en vin, der har en vis klasse. 14% alkohol, meget mørk farve, prøv at se. Imponerende. Saft og kraft, super blød. Alba Doble Garnacha Tintorera. Alba Doble Syrah er med 6 måneders fadlæring på begge tos vedkommende. 15 og 15,5% alkohol. Fadlæring er ikke for at give dem fadsmag, men simpelthen for at modne og blødgøre. Og det er sandhed bløde vin. Så rundes Alba Doble-serien af med en Sauvignon Blanc. En dejlig frisk, tør, uden at være sådan rigtig tør. Lidt blomstret, lækker Sauvignon Blanc. Så er der Santa Cruz-serien, som også er Garnacha Tintorera. Lige lidt smule mere tør i det end de 3 første røde. Men et godt stykke kød, så er det lige skabet. Og den slutter af med en Verdejo. Frisk, sprød, lidt grønne anstrøg. Super til aspargesæsonen, som snart starter. Vi synes simpelthen, at vi sælger for lidt af det her, i forhold til, hvor godt det smager. Så det vil vi gøre noget ved. Derfor har vi lavet den her temasmagekasse, hvor vi sælger de her 6 vine, en af hver, for blot 400 kroner. Det er en super skarp pris, og det gør vi simpelthen for at få spredt kendskabet til de her vine. Skulle det være sådan, at man siger, at jeg drikker slet ikke hvidvin, så skal vi nok finde en løsning på det, så skal vi nok erstatte den med noget rødt. Det kan naturligvis købes i vores butik, og så kan den også købes på vores hjemmeside. Og jeg tør næsten ikke hovedet på bloggen og sige, når først man har smagt det her, så tør jeg godt sige på gensyn.